til vores jordbær rabarbermus skal vi bruge noget husblas. Vi skal bruge revet ingefær. Så skal vi bruge vaniljestænger og sukker. Og så skal vi bruge noget citronsaft. Min husblas starter jeg med at komme op i noget vand. Jeg lægger bladene ned enkeltvis for at undgå, at de klumper sammen ned i vandet. Så skal vi selvfølgelig også bruge nogle jordbær og nogle rabarber. Og der kommer egentlig bare alle mine ingredienser ned i. Jeg har valgt kun at bruge vaniljestængerne til det her, fordi jeg havde lige nogle tomme stænger liggende, som jeg lige så godt kunne få brugt. Men ellers så bruger du bare kornene og selve stangen fra din vaniljestang. Det sætter jeg så til at koge, og det skal koge i en 10-15 minutter, indtil at bærene er kogt møre. Undervejs så skummer jeg lige de urenheder af, som ligger sig som sådan noget skum på toppen. Det gør jeg bare med en ske, som jeg dypper i noget koldt vand. Så slukker jeg for varmen, når bærene er kogt møre, og så tilsætter jeg min husblas. Min fløde pisker jeg til skum, lige så snart at min bærmasse er kommet til stuetemperatur. Den skal altså lige have lov at stå en times tid ved stuetemperatur, eller en halv time, 45 minutter i køleskabet, sådan så at den ikke er varm længere. Så fisker jeg mine vaniljestænger op. Og så vender jeg flødeskummet og mine bær sammen. Det vender jeg selvfølgelig stille og roligt, sådan så at vi bevarer den luft, vi lige har pisket ind i flødeskummet. En lagkagebund, som passer til en 30 cm form. Det er en dobbelt version af min normale lagkagebund, jeg bare har bagt i en 30 cm form. Og så skal den selvfølgelig lige have lov at bage en lille smule længere, end hvis du bare laver min normale opskrift på lagkagebunden. Og når min lagkagebund her er delt i tre, så er vi faktisk klar til at samle kagen. Så jeg placerer sådan en justerbar ring rundt om kagen. Du kan også godt bare samle den i en springeform, hvis det er det, du har. Og så lægger jeg noget kageplast rundt i kanten. Så kommer jeg halvdelen af min mousse ned i formen her. Ovenpå det lægger jeg min midterste bund, og så gentager jeg egentlig bare. Og så skal kagen selvfølgelig have lov at stå i køleskabet, helst natten over, så den rigtig får lov at sætte sig hele vejen igennem. Du kan også godt lave kagen her faktisk et par dage i forvejen. Så skal vi i gang med vores rabarberflæt, som vi skal have oven på toppen. Der har jeg været ude i min have og finde nogle fine rabarber. De skal helst være sådan godt tykke, nogenlunde samme tykkelse. Og så lange som muligt.
Hvis du ikke har en have med rabarber, så skal du selvfølgelig bare ned i supermarkedet og se, om du kan finde nogle flotte rabarber. Der tager jeg en skræller, og skræller lige så forsigtigt, så jeg får sådan nogle tynde, lange strimler her. Og det er vigtigt, at de er flotte og lange, og derfor er det også en god idé at have lidt ekstra rabarber på hånden, hvis det nu er, at det går helt galt, for det er altså ikke det allernemmeste. Hvis du er helt nybegynder med sådan noget med kager og ikke lige har ro på hånden til sådan noget her, så er det også helt fint at lave en anden dekoration på den her kage, for den er ikke helt nem. Når du så har skaffet dig så mange rabarberstrimler som muligt, så skal du bare have noget sukkervand, det vil sige sukkervand, som du koger sammen, så det bliver sådan en sukkerlæge. Og dernede i, der skal jeg have pocheret min rabarber. Det vil sige, at det kommer ned i vandet, det skal ikke bullerkoge, men det skal bare lige være lige omkring kogepunktet eller lidt under. Og så skal de have lov at ligge der i en 10-15 sekunder, ikke ret meget mere, inden jeg tager dem op og kommer over i en si. Og det gør vi simpelthen for, at få lidt af det her stivelse, som er rabarberne ud, sådan så at de er meget nemmere at have med at gøre. Jeg tager lidt af gangen, sådan så at jeg ikke har en kæmpe kold klump rabarber, jeg kommer ned i vandet på en gang, sådan så at vandet bliver kølet af på den måde. Så lægger jeg mine rabarber ud på et rent viskestykke, så de kan ligge der og tørre, indtil vi er klar til at bruge dem. Du kan godt bruge dem med det samme, men bare sådan, så du kan se længden på dem, og sådan, så de ligger i en klump i en si og ligesom krøller sammen. Det vil ikke være så godt. Så det er altså ret vigtigt, at du lige lægger dem ud her. Og så skal vi i gang med at flette. Det gør du på et stykke bagepapir. Så er det vigtigt, at du tager de længste strimler i midten af din flet. Det vil sige i midten på den ene led og på den anden led. I kan måske prøve at se, hvad det er, jeg gør her. Jeg lægger en strimmel øverst, og så lægger jeg ellers skiftevis en strimmel under og ovenpå, sådan så jeg begynder mit flet på den måde. Når du så har lagt det klar sådan her lige så fint, så kan du begynde at flette stykker på tværs. Det gør du ved at løfte hver anden strimmel, og så lægger du sådan et stykke ind, og så løfter du det modsatte hver anden strimmel, og lægger et nyt stykke ind, og så fortsætter du egentlig bare, til du har et flot rabarberflet. Det tager et rigtig godt stykke tid, så hvis du er meget utålmodig, så er det måske ikke lige den rigtige dekoration at vælge. Fordi det tager altså, ja, det tager et par timer, vil jeg sige, faktisk, at lave den her dekoration fra ende til ende. Når du så har brugt alle dine rabarber op, eller færdig med dit flet, så kan du lige duppe det med et rent stykke køkkenrulle. Og så tager jeg en justerbar kagering og sørger for at få den størst mulige cirkel ud af min rabarberflet, og så presser jeg godt ned. Så klipper jeg faktisk bare hele vejen rundt, sådan så at jeg får en flot rund rabarberflet.
vender den over på et stykke madpapir, og så er den klar til at komme på kagen. Så skal vi have lavet vores frosting, som er en luftig Swiss meringue buttercream, som den hedder. Den laver vi på sukker, æggehvider og noget smør. Jeg starter med at komme sukker og æggehvider op i min skål her, som står over et vandbad. Og så skal vi faktisk bare i gang med at piste, indtil at sukkeret er opløst, og massen her når omkring 70 grader. Du behøver ikke at bruge et termometer til den her, det gør jeg ikke. Det gør jeg stort set aldrig. Men det er mere, hvis du er meget usikker på, om den har nået den rigtige temperatur, så kan du godt lige stikke et sukkertermometer i at tjekke efter. Det jeg gør i stedet, det er, at jeg bruger mine fingre til at mærke nogenlunde temperatur og mærke, om sukkerkrystallerne er opløst. Det kan du bare gøre ved at gnide dine fingre sammen, og hvis der ikke er flere sukkerkrystaller, så er du ved at være der, så skal du nok lige give den et par minutter mere, sådan så at du sikrer dig, at massen er rigtig godt varm. Så hælder jeg det over i min røremaskine, og sætter det til at piske ind til, at jeg har en meget sej og luftig meringue. Og så er det, vi skal til at tilsætte vores bløde smør. Det gør jeg bare sådan over en 5-6 omgange, tilsætter lidt af gangen og begynder at piske ind imellem. Så vil du opleve, at din frosting her først får en meget tynd konsistens, og ikke gå i panik her, det er meningen. Derefter så vil du, når du tilsætter alt dit smør, opleve, at den får sådan en sjov, næsten skild konsistens. Og det er også meningen. Der skal du bare blive ved med at piske eller røre, som jeg viser lige her om lidt, sådan så at den samler sig lidt igen. Her kan I se, at det næsten ligner, at frostingen skiller, men sådan skal den se ud. Der vælger jeg så, fordi at jeg ikke vil have mere luft pisket ind i, men jeg vil gerne have den rørt sammen, der vælger jeg lige at skifte mit vedhæng, eller påhæng kan man sige, på rørmaskinen til sådan en spade, som ligesom rører den mere, end den pisker luft ind i. Så tilsætter jeg lidt farve, for jeg vil gerne have sådan en sart, lyserød farve på min smørcreme. Og jeg viser bare her, at jeg tilsætter en lille dråbe, og så prøver jeg mig frem. Det er værre, hvis man kommer til at tilsætte for meget, så kan man ikke rigtig tage det ud igen, så bare tilsæt lidt ad gangen. Så kan du altid tilsætte mere. Jeg prøver lidt at ramme den farve, som er på selve moussen i kagen. Måske en lille smule mørkere. Så befrier jeg lige kagen for diverse indpakninger, og så er vi klar til at smøre den op med et crumb coat for lige at dække musserne. Og for at ligesom, hvis der skulle være nogle krummer, der lige er sluppet løs af kagebundene, så får vi også lige fanget dem, inden vi laver det endelige lag frosting. Det her lag behøver ikke at være helt perfekt, bare det er sådan nogenlunde glat og fint, sådan så at vi lige kan sætte den i køleskabet i en 5-10-15 minutter, inden vi laver det næste lag. Så laver jeg et lag, hvor jeg gør mig umage for at få kagen helt glat og fin. Så bare tag dig god tid og gør dig umage, og hellere lidt for meget frosting end lidt for lidt. Thank you.
du tilfreds, så kan du gå videre med at lægge rabarberfletten oven på kagen. Prøv at placere den lige akkurat i midten, om muligt, og så fjerner du bare forsigtigt papiret. Og så har jeg valgt at lave sådan nogle rosetter med min resterende frosting hele vejen rundt langs kanten af fletten, sådan så den ligesom dækker overgangen mellem den her rabarberflet og kagen. Og så synes jeg også, det ser rigtig sødt ud. Jeg bruger bare en lille stjernetyl til det her. Så tager jeg lidt frysetørret jordbær og drysser hele vejen rundt langs kanten. Og det gør jeg, fordi at jeg synes faktisk, det er rigtig fint det der med, at pynten og indholdet i kagen afspejler lidt hinanden. Så laver jeg sådan en lille stjernekant nede langs den nederste del af kagen. Så er min kage faktisk færdig. Jeg håber, videoen her kunne bruges til noget. For at få opskriften, så trykker I selvfølgelig på linket nede i beskrivelsesboksen, og så kommer I direkte ind på opskriften inde på min blog. God fornøjelse. Vi ses.